åbne dig. Hvad tænker du på? Sinde! Har I en kendelse? Han er jo stjernepsykopat. Vi skal have ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring, og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det perfekta brott. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det kan vara sådan som mig. Jag älskar barn. Jag är en dålig mor. Men jag har aldrig kunnat. Tänk att han kom. Vi ska nog få det här att fungera. Det ska säkert gå. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Min søn er blevet kidnappet. Tror jeg, hvor stor lige om det? Fortæller du mig, Hvad fanden er det? Hvor er han? Du har fucking givet mig stikket. Han är inte. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han är inte. Alt er fint. Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Någon dag är det någon som tar livet av mig. Hvad er det for et menneske, mand?